det er for hårdt meget ude uden til. Sådan, så er det Christines tur igen, og så skal vi have Signe ned og hente præmie. Samme måde igen, ikke også, Christine? Ja. Er du klar, Christine? Ja, men du har masser af tid. Vi tager en blå. Er den ikke flot? Ja.